Godt så. Jeg vil gerne lave beviset for vinklen mellem to vektorer. Og jeg vil gerne starte med et når. Når vi har en vinkel mellem to vektorer, som så hedder A og B i den her sammenhæng, jamen så gælder formlen cosinus til V er lig med vektoren A prikket på vektoren B divideret med længden af gange med længden af B. Yes. Så vil jeg gerne lige starte ud med at tegne vores enhedscirkel. Og enhedscirklen ser sådan her ud. Og fra centrum af enhedscirklen og ud til kanten er der en enhed. Og her har jeg tegnet vektoren i, som så er lige med 1 over 0. Fordi den kun går 1 ud, men går ikke nogen op. Så tegner jeg lige så enhedsvektoren E, som også kun er en enhed lang. Yes. Så kender vi fra i forvejen, at vektoren I prikket på vektoren E er lig med cosinus til B. Og det er jo det, vi gerne vil nå frem til. Vi vil gerne have vores A-vektorer til at være I, og vi vil gerne have vores B-vektorer til at være E. Og det gør vi på den her måde. Jeg starter lige med at tegne to vektorer. Det kunne være vektor A, som ser sådan her ud, og det kunne være en vektor B, som ser sådan her ud. Og hvis man kender lidt til vektorer, så ved man, at længden af vektorerne og vinklen imellem dem er det eneste, der er vigtigt. Altså, så du har lov til at flytte retning på dine vektorer, så længe at du bibeholder både længde og vinkel imellem. Så det vil jeg gøre. Jeg vil sætte vores A-vektorer i lodret position og en B-vektor, ja, lige så. Så ikke lodret, men ja, få den til at følge med. Det her det er så ikke, altså, det jeg kan godt se, at det ikke er den samme vinkel, men det skulle det være. Godt. Men nu har jeg jo flyttet på den, så nu må jeg ikke bare kalde den A og B. Så nu vil jeg kalde den for et lille kryds, så den hedder vektoren A-kryds. Godt. Det vi var ude efter, det var at få vektoren A til at ligne vektoren I. Og lad os sige, at vektoren A den hedder 3 over 0. Jamen så for at få den til at ligne I, så skal vi dividere den med længden af sig selv. Så den kommer til at se sådan her ud. Så A stjerne, eller kryds i det her sammenhæng, divideret med A, vektoren A stjernes længde, er lige med I. Og vi kan gøre akkurat det samme med vektoren B stjerne. Så vi skriver vektoren B stjerne divideret med længden af vektoren B stjerne, som så er lige med E. Vektoren E. Og det er også vektoren I herovre. Fedt. Så fandt vi dem. Så kan vi jo prøve at prikke dem sammen. Så den hedder vektoren A stjerne divideret med længden af vektoren A stjerne prikket på vektoren B stjerne divideret med længden af vektoren B stjerne. Fedt. Så kommer vi lidt tættere på. Vi er der ikke helt endnu. Nu har vi en lille regneregel, der kan hjælpe os. Regnereglen den går ud på, at hvis man har vektoren A ganget på parentes konstanten t
prikket på vektoren b, så har man simpelthen lov til at tage konstanten fuldstændig ud af skalarproduktet, altså prikproduktet. Så man kan få den til at se sådan her ud. Så det hedder t gange med skalarproduktet af vektoren a og vektoren b. Så det kan vi prøve at gøre herover. Så kommer den her lige pludselig til at se sådan her ud. At a, som så er kryds a, eller stjerne a, prikket på stjerne b, divideret med længden af stjerne a, ganget med længden af stjerne b. Bum. Ja, vi er der næsten nu. Nu skal vi bare have bevist, at vi har lov til at fjerne de her krydser eller stjerner, for at vi får vores endelige produkt. Og i beviset heroppe, der lige før der har jeg sagt, at længden og vinkel imellem er det eneste, der er styrende for vektorer. Så dem har jeg egentlig lov til at slette. Sådan der. Det var forkert. Sådan der. Sådan. Og nu mangler vi kun at få lov til at fjerne skalarproduktets krydser. Og det gør vi lige så, at det eneste, der var betydende for skalarprodukter, det var, at vinklen og længden er den samme, som jeg også lige viste før. Så dem har vi også lov til at slette. Og så har vi det endelige resultat, at det her det er så lige med cosinus